Ja, DC. Det er vel Garan, vi skal op først, ikke? Jo. Ja. Og så skal vi fokusere på Marak Garan bagefter. Ja, nej, men det er Garan op først. Derefter så mest fokus på Sorga, så hun kommer op som nummer 2, ikke? Nå, ja, det var sådan, ja. Jo. Jeg laver et til ready check. Skynd jer nu at trykke, så vi ikke spiller tid. Hallo. Og Mester Druid. Bare lav det på. Det er kun mig, der kan. Har Quantum husker fra Mark. Ja, boy. Prepot, husk det. Ritual Voodoo. Voodoo. Kan I stakke dem lidt mere? Ja, Skal lige have prøver at rykke. skal lige have taunt. Nej, men... Quantum. Jeg har dig. Alle andre flytter sig fra den linje. Op, båd. Hvis du også tager den først. Det er Sorka, vi vil have op næste gang, ikke? Jeg rykker lige frem her. Det er egentlig lige meget, men jo. Følg Quantum her. Følg Jeg Quantum. tager den lidt. Vi skal stadig koncentrere os på den her boss. Tilbage. Frem her. Jeg tager den næste. Rykker til venstre her. Så rykker vi os til venstre efter det her. Tilbage til højre. Jeg er stadig cooldown. Rykker til højre. Skyder os ned om 3 sekunder. Højre igen. Nu. Nice. Så er det mest på Sorga, husk det. Fail Rise ud. Den. Mest på Sorga nu, boys. Mr. Druid! Mr. Druid! Og hvis Mr. så... Husk! Sorry. Så forkert. Bare spørgsmål mere end jeg i forvejen. Of the vote said this was the hottest track of that episode. Gareth Emery and his sister, Roxanne Soldier, the Luke Bond remix. Stay tuned in just a little bit. I will announce the lineup for the extra room for the Cyclone 700 celebrations in Australia and Sydney on the 7th of February. Mere på Sorga. Pas nok meget. Jo, mere på Sorga faktisk. Ikke så meget på Marak. Stop på Marak. Og det er røg. Røg. Vestas. Følg os bærs.
Kommer Dreadnought om 22. Voodoo ud. Voodoo. Både om 10. Har vi Sorka langt nok ned? Ja, den er under de andre. Vælg lidt tilbage, Midon. Tilbage. Så der er både... Det er super ned. Så husk, vi skal fokusere mest på Marak nu, når vi kommer ned. Rykker bare frem. Tilbage. Frem igen. Så står vi stille her og stærker på den. Rykker vi slår på frem på den der. Tilbage. Frem. Rykker til venstre på den her. Rykker vi os fremad. Tilbage igen. Mest på Marak. Så er vi nok DPS. Der er 2 minutter til. Røg ud. Nej, røg, undskyld. Er du klar til at pulle mig tilbage her på et tidspunkt, Desper? Vi har masser af DPS til det her. Tak. Ud med Tosk. Ud! Ej, det skal gå stærkere. Men det er da fint. Det var ikke sådan som dig, der stoppede halvvejs derovre. Og hvad fanden skulle det gøre forskel? At du snittede Lidt nogen mere på også. Garanen. Nej, gjorde jeg. Nu Hold nu slapper kæft. du af, Hold nu din kæft. unge dreng. Ja. Jeg Har så mig, lige. Jeg har Så dig. Mili. Quantum. Hold igen på Marak. Jeg er ikke så meget på Marak. Garanen nu. Ja, vi skal overhovedet ikke mere på Garan, eller på Marak. Overhovedet ikke mere på Marak. Single target nu. Jeg på med Cleave. Lol, 43 sekunder til båd. What the fuck? For vildt. Så lidt mere på Sorka. Lidt mere på Sorka. 21% på Mark. Lidt så lidt mere på Sorka. Single target. Vær klar. 20,5. Han er gået i. Så, Ja, Marak. Bloodlust. Pop alle cooldowns. Fokus på Marak. og husk pre-pot. Knock turret. Pre-pot. Og Fanat turret. Bengtson, jeg har dig. Den er herovre i... Bengtson, jeg har dig. Og den er død med. Du skal væk. Bob på Everos. Vil I have Fox? Eller sig til, når jeg har brug for det. Lidt turn. Vil du drikke mana? Jeg rykker den morgen. Ja, jeg bruger tight på næste AOE. Der er ny turret. Jeg har dig stack. Knock turret. Få Marak ned nu, Au. Fuck dig, Staggings. Få en bob på mig, bob på Røg, Nyt tårn. Jeg har dig Deus. God bob. Så er det Okay, på turret, og så er det Garan. Turret. Risk, hvis I kan risk nu. Få turret ned her, og så er det fuldt på Garan derefter. Rapid fire på Røg. Jeg har også fået en turret ting på mig. Jeg skal have en del healing lige nu. Ny turret op. Jeg har trykket Garan over også. Så må I ikke gå på ham. Tilbage på Gran. Bare for Nu den vi se turret ned, nogle der er stille og roligt. execute. Så er det få Garan ned nu.
så EG execute. Det eneste laver, mand. Kommer lige turret. Pull den over mod, længere over mod den her side. Der er pinstring på voodoo. Har du selv den? Jeg har Garan over. Så med våben. Bukke blev ramt af en. Ja. Nej, Bukke. Jeg dør af en. Få sving op. Få ham hurtigt op om 4 sekunder. Bare få ham op for en sikkerheds skyld. Ingen grund til at tage chancer. Vi kan lige så godt bare one-shot den her mand. Røg, stop, Røg. Men jeg når der ikke. Jeg har ikke tilbage. Stop! Good job. Er det første gang, jeg kommer til at lægge nummer 1? Er det nu? Shrek! Nej, det er jeg er tæt! tæt på. Nej, den er tæt! Fuck, den var tæt, den der, mand. Jeg har 5 på HP. Våben. Oh my god. Og jeg er den med et dårligt dæk. Sexy playboy! Også med Heroic Warforce Weapon til Favorize. Rogue, Death Knight, Mage, Druid. Mester Druid Roden. Er i gang. Hvad? Nå, Midon for 4 sæt. Jeg får kun 2. Nice, dude. Der er Midon, der får den. Du fik en ring. Husk at bruge jeres rolls her. Midon, brug også dit roll, hvis du ikke har. Okay. Nice nok med noget 4 sæt på en healer også, mand.